navn er Rasmus. Jeg er 21 år, og jeg arbejder i Hillerød. Jeg startede i sommeren 2009. Det vigtigste for mig, når jeg er på arbejde, det er at sikre, at gæsten får en rigtig god oplevelse. Det prøver jeg at få til at lykkes ved hjælp af teamwork. Hvis jeg skulle komme med 3 ord, der beskriver mig, så vil jeg sige engageret, arbejdsom og udadvendt. Jeg har altid prøvet at gøre mit bedste, når jeg er på arbejde. Og det har blandt andet udmøntet sig i nogle fine awards, som jeg er rigtig glad for. Jeg vandt i 2011 Årets Kollega og Årets Medarbejder, som er nogle præmier, jeg virkelig sætter stor pris. Jeg er helt tosset med McDonald's. Der er nogen, der vil gå så langt at sige, at jeg faktisk har lidt ketchup i blodet. Er det noget sjovt at arbejde på McDonald's? Og ja, det synes jeg. Fordi McDonald's det er ikke bare et arbejde for mig. Det er simpelthen det er også en hobby, jeg har ved siden af. Jeg har det sådan, at jeg har både venner uden for restauranten, men så når jeg kommer til restauranten, så er der også rigtig mange af mine venner, som arbejder der. Og det synes jeg er en af de fedeste ting ved at arbejde på McDonald's. I fritid der laver jeg noget, der er helt anderledes end McDonald's. Jeg løber rundt ud i skoven og leger. Jeg er hjemmeværnssoldat. Der kommer jeg samtidig sammen med 2 af mine kollegaer. Og det med at kunne mødes med mine kollegaer uden for arbejde også, det giver bare den der følelse af, at vi har simpelthen noget lidt større sammen her, end bare at være kollegaer. Det synes jeg er enormt fedt. Så til allersidst, så vil jeg bare sige, at hvis I nu ikke kan bruge mig i jeres program, så behøver I ikke være bange for, at I mister en brand ambassador. Jeg lover, at uanset hvad, så vil jeg altid forsvare brandet.